Dags, jeg hedder Lars Kjeldsen. Jeg stiller op til bestyrelsesvalget i vores pensionskasse, MP Pension, her i efteråret 2012. Jeg sidder allerede i bestyrelsen og har gjort det i 3 år som medlemsvalgt. Min vision for MP er, at det skal være medlemmernes pensionskasse. Der er nemlig store økonomiske fordele forbundet med medlemsejet, fordi ingen eksterne kapitalejere skal tjene på eller bestemme over vores mangeårige pensionsopsparing. Lars Kjeldsen har jeg lært at kende som et meget dygtigt, meget kompetent og også meget interesseret bestyrelsesmedlem. Han har deltaget på vores Certificate Boardroom bestyrelsesuddannelse for de erfarne bestyrelsesmedlemmer. Her har han skilt sig særligt ud, både gennem hans faglighed, hans personlighed og hans sociale engagement i de andre deltagere. Han har givet et helt unikt indtryk af at arbejde seriøst målrettet med de opgaver, som vi har stillet ham under uddannelsen. Til slut afsluttede han med sin egen bestyrelseshåndbog, som også på det niveau skilte sig særligt ud, både på det niveau, hvor der blev givet eksempler og konkrete vejledninger til, hvordan Lars kunne arbejde med det værdiskabende bestyrelsesarbejde. Baggrunden er, at jeg er kanskient og har en HD i økonomi og økonomistyring. Jeg har de sidste 20 år arbejdet med mange aspekter af økonomi i det private erhvervsliv. Det mener jeg er en rigtig god baggrund for at sidde i en pensionskasses bestyrelse. Før du sætter dit kryds, håber jeg, at du vil gå ind på min blog om pension, www.pensionsdebat.dk. Her kan du se meget mere om mine holdninger og om min arbejde med pension.